Den tværstribede muskulatur, også kendt som skeletmuskulaturen, består af en masse muskelfibre, der strækker sig langs hele musklen. De ligger så tæt sammen i bundtene, og imellem bundtene er der spindevæv eller bindevæv, som adskiller dem fra hinanden. I de mange cellemembraner sidder der proteinmolekyler, der er formet som tråde. Disse kaldes kollagene tråde, og de sidder fast på senerne, der er i hver ende af musklen via bindevævet. Muskelfiberbundterne består af muskelceller samlet i bundtene, ligesom muskelfibrene er. Det er også her T-rørene, der lader nerveimpulser komme igennem til musklerne er, samt det sarkoplasmiske reticulum, der indeholder store mængder af calcium sidder. Cellerne minder om andre celler, da de både har cellemembran, Golgi-kompleks, mitokondrier og cellemembraner. De to sidstnævnte er der endda rigtig mange af de i fosterstadiet er vokset sammen med andre muskelceller, samtidig med at de tværstribede har brug for mange mitokondrier til at danne ATP. Inde i muskelcellernes cytoplasma ligger der myofibriller, der består af 4 myofilamenter: aktin, myosin, troponin og trypomyosin. Disse 4 myofilamenter gør, at musklen er i stand til at trække sig sammen. Myofibrillerne består af en lang række sarkomer, der er opbygget af de 4 myofilamenter, og det er den mindste del af musklen, der kan trække sig sammen. Hvert sarkom er adskilt af et protein, der kaldes for Z-linjen. Z-linjen er forankret på muskelcellernes cellemembran. For at en muskelkontraktion skal kunne ske, bliver der nødt til at ske en proces, der kaldes tværbrugcyklus. Det der sker, det er, at der sendes et nervesignal gennem T-rørene til den motoriske endeplade. Calcium, der ligger i muskelcellens sarkoplasmiske reticulum, bliver frigivet til aktinpigmentet, som er den lange, vi har her, hvor det binder sig til troponin. Som det ses på figuren, så sidder der både tropomyosin og troponin på aktinfilamentet. Troponins opgave er at sørge for, at brohoderne, myosinhoderne fra myosinfilamentet, ikke kan få fat i aktin, og derved skabe en kontraktion, da dette vil forårsage, at der var en konstant sammentrækning i musklerne, hvilket vil forårsage kramper. Troponinen bliver aktiveret af calcium og trækker tropomyosinen væk, så myosin og myosinhovedet kan tage fat i aktin. I processen omdanner myosin et ATP til ADP og P, men det vides ikke, hvornår det præcis sker. Når ATP omdannes, strækker myosinhovedet sig og sætter sig fast på aktinen. Og når et nyt ATP-molekyle sætter sig i myosinhovedet, giver det slip på aktinen igen. Det er denne proces, der får musklen til at trække sig sammen. Alt efter om musklen skal fortsætte med at arbejde eller slappe af, vil processen gentage sig. Som det ses på figuren, kommer der ATP til stede ved myosinhovedet. Derefter spaltes til ATPasen, og det bliver spaltet til ATP plus P. Det får myosinhovedet til at sætte sig fast på aktinen, og derved lave en kontraktion, som det ses hernede. En forklaring af energiforbruget i forbindelse med en muskelkontraktion. En kontraktions energikilde består udelukkende af energi i form af ATP, da myosinhoveder indeholder nemlig en ATPase, der kan omdanne ATP til ADP og P, hvilket der frigiver energi. Alt efter hvilken type muskelfiber der aktiveres, vil energiforbruget være forskelligt. De hvide muskelfibre har et lavt energiforbrug, da de bruges ved længerevarende aerobt arbejde, og derfor har et stort antal mitokondrier i forhold til røde muskelfibre, der bruges ved anaerobt arbejde med høj intensitet, og derfor har en hurtig ATPase, der gør, at de hurtigt kan lave en kontraktion. Der er grundlæggende 3 typer muskelfibre: type 1, type 2A og type 2X. Her er type 1 den røde, udholdende muskelfiber, og 2A og 2X er hvide, eksplosive muskelfiber. Type 1 har et stort antal mitokondrier, da de har brug for en kontinuerlig energiforsyning, men samtidig har de en langsom ATPase. Type 1-fibrene står for længerevarende aerobt arbejde, der er mindre intenst, men derimod længerevarende. Det er altså derfor, at de har brug for en kontinuerlig og rigelig mængde ATP. Type 2-muskelfibrene har derimod et lavere mængde af mitokondrier, da de i stedet danner ATP ved glykolyse og mælkesyregæring. De har derfor et højt antal ATPaser i myosinhoderne, da de har brug for at lave hurtige, kraftfulde kontraktioner. Af de to typer er det type 2X, der har den største kontraktionshastighed og kontraktionskraft. Overblik over hvilke mekaniske forhold, der spiller afgørende ind.
Der findes 3 slags muskelkontraktioner: koncentriske, isometriske og ekscentriske. En koncentrisk muskelsammentrækning er, når musklen trækker sig sammen. En ekscentrisk kontraktion er, når musklen holder igen, når den strækkes, hvilket for eksempel er, når man langsomt sænker en vægt. Musklen er altså aktiv, selvom musklen ikke trækker sig sammen, men forlænger sig. Ved en isometrisk kontraktion ændrer musklen ikke længde, den hverken forkortes eller forlænges, men den er aktiv ved at holde samme længde, som det for eksempel ses, når man holder et objekt i strakt arm eller går ned i knæ og bliver der. Kraften, hvorved musklen arbejder, afhænger af AP-frekvensen, herved målt i hastighed. Jo højere frekvensen er, jo højere hastighed, jo mindre kraft vil der være i musklen. Dog til en vis grænse. Det er så derfor lettere at lave ekscentrisk arbejde end koncentrisk, da musklen arbejder ved en højere AP-frekvens, og koncentrisk arbejde og AP-frekvens hænger sammen, ligesom en lav frekvens hænger sammen med ekscentrisk arbejde. Det ses også her, hvor hastigheden her er nede på minus 50 i procent, og ekscentrisk arbejde ligger ud for den. Og kraften her er ved højeste kraftprocent, som er ved 160 cirka.